Rabarbermarmelade med farin og ingefær. Det er en lækker opskrift, du får her. Så skal du bare have fat i nogle rabarber. Og nu fra skønne Svendborg, det er tid til Køkkenfreak hverdag. Ja, Rasmus, der er rigtig gang i jeres rabarberbed. Det er der. Og jeg har tænkt, du skulle have nogen med hjem. Det er de små, der er bedst, ikke også? Jo, men vi kører ikke rigtig så mange små her. Vi ses. Så har I et lille drivhus, kan jeg sige. Et lille drivhus, ja. Kom ind i varmen. Ja, tak. Det er det rabarberomlade. Rabarberomlade. Det er ikke mig, der har lavet det, men det kommer fra de her rabarber. Ja. Det ser godt. Det er lidt mørkt i det. Det er meget mørkt, ja. Det bliver rabarber. Hvad laver I mange ting herovre? Altså, vi er jo knap nok flyttet ind. Nej. Men det gør vi jo. Altså, vi har fået masser af plads i forhold til at bo i byen. Så nu laver vi ligesom mad ud af jorden. Ja. Og det, er der nogle projekter herinde i drivhuset? Var der ikke nogle små fugle, eller der gik rundt? Jo, der var nogle vagtler, men Annes mor, hun luftede dem lige en dag, så mere eller mindre utilsigtet. Så nu har de deres frihed. Hernede, der har vi ærter, vi har chiliplanter herovre, og så er der tomater her, krydderurter, lidt majs, tror jeg, der er på vej op. Fedt. Nu har vi lige fået selskab af hende, der har lavet syltetøjen. Og hvad er det der? Er det ingefær, du sagde, der var i? Ja, der er store klumper på ingefær, virkelig meget farin og virkelig meget rabarber. Mm, smager totalt godt. Ja, det er virkelig lækkert. Hvor har du opskriften fra? Ja, min mor. Din mor. Som alt andet i den her have. Min mor. Fedt. Stop det der! Stop det der! Så får jeg det der med hjem til byen. Tak. Det gør du. Det lyder godt. Så går jeg hjem, og så skal jeg lige have sendt opskriften, så jeg kan lave den der lækre marmelade. Tak for rabarberen. Det er så lidt. Det er virkelig dejligt herovre, jo. Meget dejligt. Ja, Line, så skal vi i gang med at lave Annes mors opskrift. Ja, det er en opskrift for rabarbersyltetøj. Det er det jo. Ja, og den er egentlig forholdsvis nem. Det er samme gram rabarber som brun farin, og så noget ingefær, og så stå og simmerkoge i en gryde. Og rabarberne skal koges i 1 cm. Her er et meget godt trick til at skrælle ingefær, det er at tage ryggen af kniven, fordi så får man ikke så meget af skrællen af, og så kan man bruge mere ingefær. Og så lige en lille slat vand i bunden. Og så skal det egentlig bare stå og simre, indtil det bliver en god fast masse. Nu kan man se, at det bliver en helt fast. Det her cirka simmer det i en halv time. Så det bliver lækkert at få det afkølet og smagt på i morgen. Tusind tak, fordi du så med. Super mange gange tak også til jer, der medvirker i Køkkenfreak hverdag. Og til sidst, tak til Svendborg.